Ja, det er Peter. Ja, det er Jeppe. Hej. Jeg har hørt noget om, at hvis man har en fed idé, så kan man søge penge til den hos jer. Det er da fuldstændig rigtigt. Ja. Der er lige nogle ting, der skal være i orden. Det er blandt andet, at du skal være mellem 15 og 25. Ja. Og så skal du bo i Kalundborg Kommune eller i Odsherreds Kommune. Opfylder du det, så kan du søge penge. Hvilke idéer er det, jeg kan søge de her penge til så? Det er meget, meget bredt, Jeppe, hvad du kan søge til. Helt konkret eksempler, det kunne være, at du synes, det var fantastisk at lave en musikfestival. Eller hvis du nu var danser eller kreativ, Ja. så lavede du måske et sted, hvor der kunne være musik og dans og teater. Ja. Eller en fuldstændig lang idé, hvad med at grave en underjordisk forhindringsbane. Det sidste siger jeg egentlig kun fordi, Jeppe, at det er mest fantasien, der sætter begrænsning. Ja. Ja. Så der er mange muligheder. Hvad skal man så gøre for at komme i gang? Man starter med at tilmelde sig en idécamp, som vi kalder den, Ja. hvor man er et døgns tid sammen med nogle andre unge, og der udvikler man sine idéer og nogle projekter og gør dem helt konkrete. Og efterfølgende så får man hjælp til at søge de her projekter. Ja. Hvor mange penge er det så, man kan søge? Som udgangspunkt, så er der ca. 20.000 per projekt. Ja. Men når jeg siger som udgangspunkt, så kan det godt være, at der er et projekt, som kræver lidt mere, og så finder man måske ud af det. Men som udgangspunkt er det omkring 20.000, man søger om per 20.000. projekt. Ja. Hvor kommer de der penge i det fra, og hvorfor kan vi søge dem? Altså hvis vi går helt tilbage fra pengetanken, så er det EU-landdistriktmidler, Ja. som man kan sige, at foreningen Nordvestjylland, de kanaliserer videre ud til jer unge i de her områder, vi taler om. Ja. Og hvorfor kan vi søge dem? I kan søge dem, fordi at I bor i de her yderområder. Altså det er jo for at skabe noget liv og noget fornyelse i landområder, altså de mindre byer og Ja. landegne. Det lyder bare super fedt. Ja, det er det også. Ja. Så skynd dig at tilmelde dig. Ja, det. Og det du jeg kan jo klikke ind på www.fedid.dk. Ja. Så er der meget mere information der. Fedt. Tak for det. Det var så lidt. Ja, hej. Hej hej.